chocolate bar. Og jeg tænkte bare, nej, det er mørkt. Det vil blive mørkt. Åh, gør det ikke. Ja. Yeah. Det er heller ikke sjovt. Kan du huske det, da vi sad i, og snakkede med de to andre, hvor jeg spillede DC, og hvor det var mørkt, og jeg bare skød og skreg, og... det var så sjovt. Det var helt vildt. Du hader, når det er mørkt, når du spiller zombiespil. Ja, men er du klar over? Det der, jeg skyder bare en enkelt gang med det der. Jeg spawner med en AK i hånden. I DC. Og så er det sådan lidt, så skyder jeg en gang, og der bliver bare helt lyst op. Og så ser jeg de der fem zombier. Og så kan jeg bare høre, at de kommer løbende mod mig. Nu tænker jeg bare, nå, jeg er død. Ja. Jeg har det. Giv sådan en. Nå, den giver ikke noget liv. Sådan der. Jeg tror, jeg har tre flashlights nu. Har du tre flashlights? Ja. What the fuck? Det er nu faktisk ret... De låter bare. Fedt. Electro 8. Sjovt. Jeg har ingen anelse, hvad det er. Man kan alligevel dræbe en zombie rimelig hurtigt med en lommelygt. Ja, det har jeg også fundet af. Når man bare får dem en af gangen, er det faktisk slet ikke så slemt. Nej. Ej, det lød ulækkert, den døde. Blablabla. Mit loot er her desværre, ikke? Money! $33. Get. Der er ikke noget i. Kommer der en? Okay, der kom to! Woo. Hvorfor har du så meget liv? Du er sådan en borte zombie med ekstra meget liv. Ekstra liv. Og jeg har fået hat på igen. Fedt. Ja. Det var den samme hat. Fedt nok. Skynd dig at tage den på og bare pløkke alt muligt med hatten. What the fuck? For det kan man. Nå. Også rigtig meget. Ja. Mere mad. Jeg vil nu gerne finde et eller andet andet melee-våben. En økse eller sådan noget kunne være meget fedt. Backpack is full. Tak for lort. Bandage. Jamen, så tager vi den der op og dropper den der. Kan vide, om man bare skulle gemme sig i sådan en autocam på den næste stykke tid. Der er bare mad herinde. Og ikke andet. Jo. Det er da fint, ikke? Der er ikke noget melee på dem. Backpack is full. Kan du underholde alle mulige folk, mens jeg lige smutter på toilet? Da da, alle sammen. Hvad så? Hej, det gør. Jeg er hyggelig på i hvert fald. Hvis den får zombie efter mig, 3 stykker. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. De er efter mig.
Heldigvis kun... Det er som om, du kun er en efter mig nu. Chips. Det er nu altid godt. Ja, nu kommer den. Okay, nu dør jeg. Nu døde jeg. Hvad fuck er det for noget? Hvad fuck er det for en lortespil? Jeg dør bare hele tiden. Det er sådan et lortespil. Fuck, mand. Hvorfor skulle jeg dø? Der er ikke nogen chips i virkeligheden. Der er ikke noget sjovt ved at spille, hvis man bare dør. Der er ikke nogen chips. Det er mega nederen. Så er der en eller anden, der spurgte, hvordan får man våben? Man finder dem nok, smartass. Hold kæft, man, hvor er han dum. Hold da kæft, man. Hvorfor skulle jeg lige dø? Så man skal ikke bruge DC-trækket, kan jeg godt fortælle jer. Det er knap så klogt. Ham her kalder vi YOLO, kan jeg hedde det? Det kan jeg ikke hedde, så hedder vi kan vi hedde det? YOLO SWAT. Det kunne vi godt hedde. Det er lige mig. Og så Super Bros. Det var ret anderledes spil det her. I burde næsten prøve det. Man får bare mega meget røv i det. Så er der noget mega gusten musik. Ja, det er nu meget standard. Har I nogen idéer til noget, vi kunne filme noget, gider at se, så prøv at lægge en kommentar, fordi at vi vil da gerne filme noget nyt for jer. Jeg mangler måske også lidt. Hvis I forstår mig. Forstår mig? Det kunne måske være meget fedt med noget nyt content. Eller nogle real life video, det kunne også være meget hyggeligt. Jeg har kæft mig til at skide lang tid. Det lyder sgu da undrende, at han skal skide så lang tid. Søgen. Nej, du var lang tid med at skide. Nej. Okay. Nu står jeg et lortested igen. Typisk. Hvor står du henne? Jeg er inde på sådan... et eller andet sted. Jeg er stadig i det der Frostpine Resort Town. Okay. Yeah. Jeg er nord for det. Der, hvis du kigger sådan... Er du nord for det? Nej, okay. Jeg kigger nord for North Military Base, ikke? Ja. Så er der sådan næsten helt lige strækning af bjerg, ikke? Jo. Oh. Det er på det stykke, jeg er. Så kommer du lige ned til mig. Og har mørkt. Mathias. Og jeg har varv, eller har ulve. Ulve? Ja, der er sådan nogle ulve, der hyler. Og jeg tror altså ikke, der er ulve. Det lyder, enten er det ulve, eller så er det zombier. Den der zombie der, den har problemer med at trække vejret. Fedt. Nej! Hvad så? Den gik mod mig. Jeg tror lige, jeg kunne være i sikkerhed. Sådan der.
Jeg ved virkelig ikke, om det er zombier eller hvad det er. Det er i hvert fald bare gusten at høre på. Men måske burde jeg lige kigge på den der military base egentlig. Den er jeg næsten ved. Okay. Er det sværere at blive set om natten eller hvad? Jamen mindre du har en flashlight åben hele tiden, som jeg har. Det vil sige, at jeg kan rent set godt snige mig ind i military basen, hvis det er helt mørkt og jeg ikke har noget lys på. Nå, nej, zombierne kan se dem og høre dem meget nemt. Okay, jo. Ja. Men andre players får svært ved det. Jamen, hvor de er et eller andet tid på. Ja. Men, men hvor mødes vi? Receive group invite, hvor tjekker jeg det henne? Du holder shift, eller jo, hold, tryk på shift, så er der en, der blinker eller sådan noget. Er det dig, der hedder YOLO Swag? Yes. Ja. Ja, det er mig. Kan lige prøve. Shift. Nej, men så løber jeg bare fremad, når jeg shifter. Nej, tab hedder det, undskyld. Nå, der er to, der vil være i gruppen med mig. Ja. Så klikker du på mig. Nej, der er sådan en stjerne, eller sådan en gruppe deroppe nu. Det er meget smart. Kan vi så også se hinanden? Nej, vi kan ikke se hinanden på kortet. Det synes jeg ellers, det burde være, at man kunne om natten, hvis man ikke havde nogen flashlight på, havde zombierne meget svære med at se dig. Ja. Jeg vil have et eller andet har. Jo, jeg kan sgu da se, hvor du er. Gør det? Prøv at kigge på kortet, jeg kan se den. Nej, sådan en gul dims. Nice. Så er det jo meget nemmere nu. Det skulle jeg gjort fra start. Ej. Nå, kan folk blive dumme. Men så ved vi det. Jeg kan ikke se andet end sådan bare tre omridset af træer. Og jeg er sådan anelse om, hvor jeg er, så jeg går sådan lidt i vildelse. Jeg skal den vej der for at komme hen til military basen. Og det er jo ikke sådan en petal nav lygte som jeg har, som vi bruger i spillet. Nej. Sådan en der kan lyse flere hundrede meter. Nej, ikke flere hundrede, bare et par hundrede. Bare 100 styks. Hvad skal jeg droppe eller spise? Nej. Hmm. Ved jeg ikke. Du kunne komme til den der military base, kunne vi conquer den? Jamen, jeg er lige i gang med at tjekke den her store by ud. Der er ikke særlig mange zombier, der er ikke så mange mennesker, hvad jeg har hørt og set og alt muligt. Er der meget loot? Ja, der er sådan tilpas med loot. Okay, jeg håber jeg spawner derovre næste gang. Der ligger en riffel. Seriøst? Ja. Åh, hvor fedt, mand. Jeg kan godt se, at jeg skal derover af lige om lidt. På den anden side, jeg kunne også godt tænke mig at komme ind i den der military base. Jeg er fuld liv, så jeg kan ikke... Jeg kan ikke tage den der endnu. Hvis jeg siger, at jeg dør lige om lidt, så er det enten fordi jeg falder ned af en klippe, eller bliver skudt af en player. Det er sådan lidt, har jeg lyst til at gå i mørke og have mulighed for at falde ned af klippen, eller har jeg lyst til at blive skudt af en player, fordi man kan se min lommelygte? Jeg render rundt med lommelygte inde i den her by her. Og det er inde i en by. Okay. Åh, det er sgu ikke døren. Det virker faktisk ikke. Okay, der er faktisk pænt mange zombier hernede. Jeg kan ikke se andet end zombier. Hej, nu går der. Skidt er lidt noget lort.
Jeg kan bare se zombier og zombier og zombier og zombier. Over det hele. Ja.